Velkommen til mit webinar her. Jeg har glædet mig utrolig meget her til at dele mine erfaringer, min viden sammen med jer. Det er et ret kort, intensivt webinar. I kan stille spørgsmål, ikke på selve webinaret, men efterfølgende. Og det er derfor, jeg opfordrer jer til at acceptere et en-til-en med mig. Book jeres en-til-en møde med mig. Det kommer jeg tilbage til sidst. Så, og ellers så deler jeg præsentationer og webinarmaterialer og alt det der, det deler jeg med jer i en mail efter webinaret. Så velkommen til igen, og lad os se at få startet, tænker jeg. Men det første, jeg egentlig vil indlede med, det er, hvem webinaret det egentlig er til. Og det er jo til alle, der egentlig er nysgerrige. Men det er specifikt for dig, som gerne vil opnå fantastiske resultater med dine forandringsprojekter, hvis du enten skal til at starte noget op, eller er i gang med noget. At du vil øge engagementet og robusthed og trivsel for dine medarbejdere igennem en forandring. Eller at du vil styrke dig selv og dine evner til at lede forandringer effektivt. Og så slutligt, og ikke mindst, at du er villig til at investere i dig selv og i dine medarbejdere. Det er ultimativt vigtigt. Og jeg må bare sige, og det ved du også godt, at intet kommer intet. Så det tænker jeg, det er sådan lige for at målrette det lidt. Med hensyn til indholdet af webinaret, så kommer jeg ind på, hvorfor det her webinar lige lidt grundlæggende der, og hvorfor jeg egentlig er blevet nysgerrig på lige specifikt og rette mit blik på, hvordan vi kan hjælpe medarbejderne igennem forandring. Derfor så vil jeg så derefter fortælle omkring mine 7 actions til succesfulde forandringer, og det er sådan, baseret på mine praktiske erfaringer og så videre. Så det er dem, du får noget indsigt i. Og så i sidste ende, så kommer vi tilbage til, at det handler altså om dig. Og det er egentlig de 3 elementer, der er i webinaret her. Så jeg vil skyndsomst gå videre til, hvorfor det her webinar omkring forandringsledelse. Og igen, altså nu har jeg kørt rigtig meget lederundervisning omkring forandringsledelse. Og jeg har desværre også set, at de er ikke gode nok til måske at få det omsat til praksis, og virkelig i bund og grund hjælpe medarbejderne til at blive endnu bedre. Så det er egentlig min nysgerrighed der. Men ellers, så det jeg har oplevet ude hos de virksomheder, jeg har hjulpet, der har jeg oplevet noget ved lederne, nogle udfordringer, og det er blandt andet, at vi har gang i rigtig mange forandringer hele tiden. Og det er ikke altid, vi kender status på det, ergo så kan vi heller ikke fortælle videre om det til vores medarbejdere. Vi har gang i rigtig mange strategiske initiativer, og de giver ikke altid de forventede resultater. Vi har travlt med mange møder, og vi farer rundt fra det ene møde til det andet møde, så vores tilgængelighed i forhold til vores medarbejdere, den er faktisk heller ikke så stor. Og de har også en oplevelse af, at medarbejderne de ikke er proaktive til at udnytte de muligheder, der er for personlig udvikling og vækst i løbet af et forandringsprojekt. Og så oplever de også, at der er meget fokus på de højperformende og de lavperformende, og så har de en tendens til at glemme de andre imellem. Og det kan vi altså godt gøre bedre som ledere. Og hvis jeg så kigger lidt på medarbejderne, hvis jeg lytter lidt til dem, hvad er det så for nogle oplevelser, de har? Det er egentlig manglende involvering, og det fører bare til en mistillid til ledelsen. Det fører også til, at de kan føle sig usikre og føle, hvad risikerer jeg her? Og hvad kan jeg vinde? Det er der måske ikke altid fokus på, så de har oplevet usikkerhed og frygt. Forandringstræthed. Nu ikke igen. Altså jeg har hjulpet en større kunde, og lederne der, de sagde, jamen de havde gang i ikke mindre end, mere end 180 forandringsinitiativer på samme tid. Og det er simpelthen, så kan man godt forstå, at der opstår lidt forandringstræthed der. Uklare gevinster og status. Altså, hvad vinder vi egentlig ved det her? Hvad vinder jeg som person? Men også, hvad vinder vi som virksomhed, som organisation? Og igen, hvad er status? Det er ikke altid, at man kan se status, eller ved, hvad status er på forandringsinitiativerne. Og så er der nogle kommunikationsudfordringer, jeg også oplever, og som medarbejderne også oplever. Det er, at det er ledere. Det er ledere, der fortæller noget forskelligt, så lederne ikke er alignet. Der er også nogle udfordringer mellem ledere og medarbejdere og ledere for den sags skyld, men også mellem medarbejderne internt. Så der er nogle kommunikationsudfordringer der, de oplever.
Og så igen, at der er mange, der snakker om travlhed og stress, men der er ikke rigtig en oplevelse af, at der bliver lyttet til, hvad har jeg egentlig på hjerte? Så der mangler lederne måske at komme lidt på banen lidt. Eller også er det medarbejderne, der kan hjælpe hinanden. Det er jo ikke nødvendigvis altid lederne, der skal være løsningen til det hele. Medarbejderne kan jo godt gøres robuste også, og blive klædt på til at kunne hjælpe hinanden. Så jeg vil også bare lige fortælle lidt om data, hvad de fortæller, det er bare ganske hurtigt, og det er dugfriske tal fra Gallup, det er, at vi har et relativt lavt engagement hos medarbejderne i Danmark. Det vil sige, at vi har 11%, der er aktivt uengageret i vores organisationer. Vi har 66%, som er uengagerede. Altså det kan faktisk mere, de rummer potentialet til mere. Og det leder så til, at det er 23% engagerede medarbejdere i vores organisationer. Og 23%, ja, det er ikke rigtig meget. Altså, I kan bare se på tallene, det er faktisk potentiale til meget mere. Derudover, så tænker jeg også, det kunne være interessant at se på, hvor meget giver vi egentlig ud på stress. Og der betaler vi altså i vores samfund i dag cirka 55 milliarder kroner årligt på at behandle stress og stresssygemeldinger, hvad det koster vores virksomheder og vores samfund. Så det er der i hvert fald nogle tal, der er til at tage at føle på. Men du skal ikke fortvivle, fordi der kan gøres noget, og det er det, jeg godt vil ind på, og det er det, vi skal bruge det meste af tiden på. Ganske hurtigt, så vil jeg lige fortælle lidt om mig. Der er nogle af jer, jeg ved, at I kender mig, og så er der nogle af jer, I kender mig ikke. Lidt omkring min baggrund. Jeg er elektriker, pragmatiker, jeg er ingeniør, jeg har en master i organisationspsykologi, jeg er certificeret coach, og så ikke mindst så har jeg plus 40 års professionel erfaring i at arbejde med organisationer, enten som specialist eller som leder. Og fællesnævnerne er her, det er mennesker og forandringer. Det er det, jeg har beskæftiget mig med igennem hele min karriere, hvis jeg tænker tilbage på det. Så hele vejen igen, så har jeg bare masser af erfaring, masser af livserfaring, og det tænker jeg, det er i hvert fald noget, jeg altid har været god til at omsætte. Og lige en enkelt slide omkring, hvor jeg har været inde og været involveret i nogle forandringsprojekter i de større virksomheder her i Danmark. Det vil jeg ikke trætte jer med. Det kan I læse bagefter i en slide. Jeg tænker, vi skal til at gå til biddet nu, men mit motto igennem hele min karriere, det har været, det handler om mennesker. Det er ikke et spørgsmål om teknik og alt det der, teknikken er, som den er, men vi skal have koblet mennesker på, og det er det samme med vores forandringsprojekter. Så det handler om mennesker. Det tænker jeg, det er i hvert fald mit motto. Vi skal i gang med at snakke lidt om de 7 actions til forandringer uden stress. Og igen, de er erfaringsbaserede. Så det er noget af det, ikke jeg har læst i bogen som så. Det er simpelthen noget, jeg har oplevet derude. Det er det, der hjælper medarbejderne til at blive bedre til at takle, eller være en aktiv del af forandringerne. Så det allerførste, det er at opbygge en generel forståelse, at du som leder, eller også hvis du sidder der som medarbejder, at du får opbygget en generel forståelse for forandringer. Hvad er det egentlig, der sker undervejs? Hvordan ser processen egentlig ud? Så det første, man skal gøre, det er at give den der forståelse, det vil sige introducere og facilitere en diskussion om de forandringsmodeller, som vi benytter i organisationen. Det kunne for eksempel være Rick Mauers forandringscirkel. Det er en, jeg selv er glad for, og den virker rigtig godt i mange sammenhænge. Men der findes jo mange andre modeller derude. Men giv en gennemgang af modellen. Hvordan ser forløbet ud igennem sådan nogle forandringsfaser? For diskuteret forandringernes nødvendighed. Hvorfor er det nødvendigt, at vi som virksomhed bliver nødt til at forandre os hele tiden? Og det er uanset om det er markedsmæssige forandringer eller krav, eller om det er krav til effektivitet, eller hvad det nu er. Så diskutere generelt, at vi bliver nødt til at tilpasse vores virksomheder for at være fit for fight, og for at kunne stå distancen, også i morgen og i overmorgen. Så det er det forandringer, de mange gange handler om. Så gå ind og diskutere det. Perspektiver også gerne individuelle og organisatoriske gevinster. Hvad er det, den enkelte generelt set kan få af gevinster ved at indgå aktivt og proaktivt i en forandring? Og også samtidig med, at organisationen også vinder noget. Fortæl om det. Vær åben omkring det. Det vil medarbejderne elske. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Den anden action, det er forandringsledelse. Det er noget af det, vi skal gøre sammen.
det er ikke bare en ledelsesmæssig ting, vi skal gøre. Nej, det er faktisk noget af det, vi skal gøre sammen. Jeg tænker, vi skal blive bedre til, det er at aftale, hvordan I derude, altså det vil sige, det er dig som leder og dine medarbejdere, I skal aftale, hvordan I kan støtte hinanden som gode kollegaer. Ha' den der dialog omkring, hvordan der kan understøttes. Så skal I være fleksible og kunne tilpasse jer. Det skal I også have en diskussion om og en snak om, hvordan kan vi bedst muligt være fleksible og tilpasse os igennem en forandring. Så alt det her, det er en god idé at snakke om, inden at forandringen den rammer. Det er også et spørgsmål om at være åben og nysgerrig, frem for at være dømmende og forudindtaget. Igen er det en god idé at have en snak om, at det er lettere også mange gange at være åbne og dyrke nysgerrigheden sammen. Og hvad er det så for en adfærd, der gør det? Hvad er det, vi skal gøre for hinanden? Der er det meget godt, at man i teamet, i organisationen, kigger hinanden lidt i øjnene, og så siger, eller aftaler, hvad er det for en adfærd, der ligger bag ved det? Hvordan kan vi gøre det? Så igen, have diskussionen, være åben, være ærlig, og så lade medarbejderne også byde ind på, hvordan kan vi gøre det her sammen? Så igen, det er ikke kun en ledelsesmæssig opgave, det er også medarbejderne, der skal byde ind, men du skal som leder invitere dem indenfor. Og så det med at tænke i muligheder frem for begrænsninger. Det er et valg, man tit og ofte tager. Det er, at jeg vil godt se mulighederne, jeg vil dyrke dem og få dem afklaret, få dem delt med mine kollegaer. Det kommer man langt længere med, og det giver også en større arbejdsglæde i sidste ende at kigge på de der muligheder frem for begrænsningerne. Så det er forandringsledelse, det er altså noget af det. Det ikke kun ligger på lederens skuldre, nej, det er noget af det, vi skal gøre sammen. Det tredje, det er, at der skal opbygges noget mental robusthed og resiliens, altså modstandskraft. Og ja, hvordan kan vi så gøre det? Jeg har et bud på, og det der har virket i nogle af de virksomheder, jeg har været en del af og hjulpet, det er at introducere til mindfulness og stressreduktionsteknikker. Om det er yoga, eller det er meditation, eller om det er vejrtrækningsøvelser, det er det, man kan hjælpe medarbejderne med, og give som nogle værktøjer. Giv tiden, giv pladsen til at dyrke noget af det. Jeg kender i hvert fald lige en større virksomhed, som jeg også har hjulpet før. De har simpelthen sat meditation på deres program også for medarbejderne. Så det er altså noget, som virksomheder de også gør derude i dag. Det er ikke kun snak, det er faktisk noget af det, der bliver gjort. Så skal vi snakke om, at det er legalt at have nogle følelser, der er forbundet med forandring. Man kan godt blive ked af det, eller man kan godt blive lidt utryg osv. Det skal der være en åbenhed om at få italesat. Det er ikke et spørgsmål om at vise svaghed. Nej, det er et spørgsmål om, at vi i virkeligheden også får talt om, hvad er det, jeg egentlig oplever? Hvad kan gøre mig lidt ked af det? Eller for den sags skyld også, hvad glæder mig rigtig meget i den her forandring her? Så tal om det. Legalisere, at der er følelser i spil. Giv værktøjer til at håndtere usikkerhed og bevare roen. Det er nogle ganske simple redskaber, egentlig bare ved at lige at ridse op hver dag til aften. Hvad har været de positive ting, jeg har oplevet igennem dagen? Det kan være en ting, bare for at nævne noget, som man kan snakke med medarbejderne om, at det kan være en god idé at gøre. I hvert fald når det er, at man føler, at man er lidt på usikker grund, og at man ikke rigtig synes, at man har overskud, og man kan måske ikke lige se de positive ting. Så dyrk noget af det, få det italesat. Og det findes der altså nogle ganske gode værktøjer til. Jeg giver nogle idéer også i min guide, som I også kan downloade lidt senere. Diskuter genkendelse og håndtering af stress. Fordi stress, det skal vi alle sammen holde øje med hos hinanden. Fordi tit og ofte så er det dem, der egentlig går ned med stress, de ser det allersidst. Og de er i hvert fald ikke opmærksom på det. Nogle gange så kan vi som gode medarbejdere godt hjælpe hinanden der. Vi kan godt holde lidt øje med hinanden. Så få snakke om det. Hvordan kan vi genkende stress? Er det et hårdt det stritter, eller at man får røde kinder, eller løber man lidt forvirret rundt på kontoret, eller hvad er det, der egentlig sker? Så få snakket om det, sådan at man kan genkende det,
Og egentlig også igen med at legalisere, få legaliseret, at det bliver talt om det. Det tænker jeg, det kunne være en rigtig god idé. Det fjerde, det er kommunikation og feedback. Det er i hvert fald noget, der generelt set er rigtig vigtigt, men specielt når det er, at vi forandrer vores organisationer, så er kommunikation og feedback nogle uvurderlige værktøjer, og noget af det, man skal have fokus på. Man kunne starte med at opbygge viden om individuelle kommunikations- og adfærdspræferencer. Og bare lige for at nævne nogle eksempler på nogle værktøjer, man kunne bruge, så er det DISC, dem er der sikkert nogle af jer, der kender, Insight, MBTI, der er rigtig mange værktøjer derude. Det ene er måske ikke bedre end det andet. Jeg bruger rigtig meget disken. Så der kan man altså i talesæt, altså bruge det som et værktøj til i talesæt, at vi trives ikke alle sammen med den samme måde at kommunikere på. Der er nogle, de er stille, og andre, de er nogle bullerbasser, som nok skal få fortalt, hvad de mener og hvad de synes. Så vi skal jo give plads til alle sammen. Så min oplevelse er, at hvis vi lige udvider vores, kendskab til os selv og hinanden, så bliver det mange gange bedre, og man kan bedre forstå hinanden, hvad er meningen, hvad er intentionen med det, hvad vi siger og det, vi gør. Det er også en god idé at træne feedback og aktiv lytning. Det er noget, der er vildt undervurderet i de fleste organisationer, og det er også noget, der sander til lidt over tid. Så træn konstruktiv feedback, og også absolut det der med at lytte aktivt. Det vil jeg ikke gå mere ind i, fordi I kender helt sikkert metoder til det, men dyrk det, for ellers er det noget, der sander til. Det næste, det er assertiv kommunikation, fordi vi skal også gerne kunne tale åbent og ærligt, sige hvad vi mener, og det er det ikke noget galt i, vi skal bare gøre det på en ordentlig måde. Så det er egentlig det, jeg tænker med assertiv kommunikation, det er få snakket om, at ja, det er legalt at sige til, når man er uenig med noget, eller man har en bedre idé, men man skal ikke tromle andre. Man kan gøre det på en ordentlig måde. Det er det assertive i kommunikationen her. Det femte, det er psykologisk sikkerhed og tillidsopbygning. Jeg tænker, det er noget af det, som er på radaren i rigtig mange virksomheder. Der bliver skrevet rigtig mange bøger også omkring psykologisk tryghed, psykologisk sikkerhed. Det hele det er baseret på tillid. Så det er noget, som vi også godt kan dyrke lidt proaktivt. Og igen, det du kan gøre derude, det er at introducere til, hvorfor er psykologisk tryghed og sikkerhed, hvorfor er det vigtigt? Og virkelig også i adfærd snakke om, jamen okay, hvordan kan vi få en kultur, hvor der er plads til at fejle, uden at det nødvendigvis kommer en negativ konsekvens af det. Ikke dermed sagt, at hvis man bliver ved med at fejle igen, så er der måske noget at snakke om, men vi skal generelt have plads til, at ja, vi tør begå fejl. Fordi det er altså grobund for læring. Så dyrk den kultur. Diskuter adfærd og rammer, som skaber en tryg og inkluderende kultur. Hvad er det, den enkelte medarbejder kan gøre der? Hvad er det, vi kan gøre for hinanden? Fordi det er igen ikke kun lederen, der skaber rammerne. Nej, det gør vi altså meget internt også, og det gør medarbejderne internt også. Altså taler man ned til hinanden, når man har en kollegial snak? Taler man ned til hinanden, når det er, at man synes, man har den bedste idé? Nej, det skal gøres med respekt for hinanden igen. Så det kan man godt gøre, og i stedet for måske at kun at række ud til dem, man plejer at række ud til, så tænk over, hvordan kan vi inkludere flere? Hvordan kan vi inkludere andre, som vi måske ikke lige plejer at snakke med? Det kunne være, at de havde godt af at blive inkluderet også, og inviteret til et møde, eller hvad det nu kunne være. Så fremhæv det, at det forudsætter alles bidrag. Det vil sige, at alle skal altså på en eller anden måde være med på vognen og acceptere, ja, det er måden, vi gerne vil arbejde på her. Det er sådan her, vi kan trives. Det er sådan, vi kan føle os trygge og sikre i også at begå fejl, eller for den sags skyld også at have succes. Jeg tør godt dyrke succesen, uden at der er nogen, der skal sige, ja, okay, det er bare en, der vil promovere egne interesser, eller stige op ad karrierestigen, eller hvad det nu kan være. Så man må godt italesætte det, og snakke om, at det er altså noget af det, vi skal gøre sammen.
Så det var det 5. område. Det 6. det er at have fokus på udvikling og muligheder. Hvad er det, vi alt kan udrette her i løbet af den her forandring her? Hvad er det for nogle udviklingsmuligheder og potentialer, der eksisterer derude? Så sammen med medarbejderne afdæk positive udviklingsperspektiver igennem forandring. Fordi de fleste forandringer, de rummer altså et udviklingsperspektiv. Og bare for at sætte det lidt på spidsen, jeg har også set der, hvor man skal skære ned i medarbejderstaben, altså hvor man skal afvikle nogle medarbejdere. Selv det kan være positivt for både organisationen, men også for menneskerne. Fordi hvis det er, lad os nu sige, at der er nogen, der ikke er placeret i de rigtige stillinger, eller hvad det nu kunne være, så leder det ofte til noget mistrivsel. Og få nye perspektiver i, og jamen ved du hvad, jeg kan blive hjulpet til et nyt job, en ny rolle, en ny stilling, enten internt i virksomheden eller udenfor. Det har jeg bare set alt for ofte, at det giver en positiv effekt. Det vil sige, pludselig nogle medarbejdere, der ikke har været engageret, måske har været aktivt uengageret, de er pludselig blevet engageret, godt nok et andet sted, men de er kommet til at trives igen. Det er noget af det, vi skal lægge vægt på. Vi skal skabe en indsigt i egne styrker og udviklingsområder. Nu tænker jeg ikke om dine, altså som leder, men mere generelt medarbejdernes styrker og udviklingsområder. Og det må vi meget gerne dele med hinanden også i en gruppe, i en organisation. Men vi skal dyrke det lidt, og specifikt omkring den her forandring, som vi måske ser ind i, hvad ligger der af muligheder der? Hvor kan jeg omsætte mine styrker til handling? Eller hvor kan jeg også dyrke det, jeg ikke er så god til? Det kunne godt være, at jeg kunne tage nogle stretch-opgaver, eller dyrke noget, som ikke lige plejer at være mig, der gør det, men jo, jeg kunne faktisk godt gå lidt uden for comfort zone, og så dyrke noget af det. Og så få i tale sat medarbejdernes medansvar for personlig udvikling. Igen, så skal det jo gerne være sådan, at medarbejderne selv skal også kunne se, jamen det her, det vil jeg godt drive. Jeg skal åbne radaren for, hvilke muligheder der er. Og så er det også mit ansvar at diskutere det med mine ledere, måske mine kollegaer omkring, det her det kunne da faktisk være en god mulighed for mig. Hvorfor ikke? Så få det i tale sat, også at du som leder, at du også forventer det fra dine medarbejdere af, at de også selv driver de ting. Det skulle jo selvfølgelig også gerne være koblet til de generelle udviklingsaktiviteter, I har, om I kalder dem MU-samtaler, som efterhånden er ved at være outdated, eller om det er andre udviklingssamtaler og aktiviteter, I har i forhold til HR-aktiviteter, så skal det selvfølgelig gerne være alignet. Men her, det giver altså forandringer, de giver oftest i hvert fald mulighed for at gøre noget nyt, gøre noget andet. Og det skal man altså lige have fokus på også. Så giv også medarbejderne værktøjer til at analysere, hvis jeg skal jeg vælge det eller det? Hvilke muligheder giver det mig? Hvilke barrierer kunne det være? Og hvad vil være de bedste beslutninger? Der findes værktøjer som Grow-modellen. Nu har jeg ikke lige listet den her, men der findes en Grow-model, kender du måske. Men den kan man bruge som en ramme, et værktøj til at komme igennem forskellige faser for, hvad skal jeg gøre for at få det her omsat, for at få det prioriteret, og igen få det omsat til praksis. Så der findes igen værktøjer til det, men hjælp dine medarbejdere til at analysere, hvad er det bedste for mig. Til sidst, og den 7. action her, det vil være at adressere sunde konflikter. Og sunde konflikter, jeg tænker, det er der altid nogen, der forsluger sig let i. Hvad mener du, Gert, med sunde konflikter? Det er selvfølgelig, at det skal være tilladt at dyrke konflikterne. Fordi vi rummer alle sammen, altså vi skal alle sammen ture i talesæt. Hvad synes jeg? Hvad vil være jeg har en bedre idé end den, der lige ligger på bordet. Så det skal man jo gerne ture i talesæt. Så igen, sunde konflikter, det i mange tilfælde, så er det noget af det, vi vokser af, og kunne dyrke de konflikter, der er. At vi har forskellige holdninger og meninger. Så få den nu på bordet,
Men igen, selvfølgelig skal vi behandle hinanden ordentligt. Vi skal tale ordentligt sammen. Det er derfor, at alle de andre 6 actions, at de også fungerer sammen med sunde konflikter blandt andet. Så det er sådan holistisk set, så virker det hele sammen. Men lad os lige dykke ned i sunde konflikter. Det handler om at skabe en dialog om sunde konflikter. Hvad er det? Hvad er det her hos os? Hvad er det, vi kalder en sund konflikt? Og hvorfor? Hvorfor skal vi have konflikter overhovedet? Der kan det være, at man skal lige give lidt basal konflikthåndteringsinformation og bygge dem op til, jamen det her, det er sunde konflikter, og det er sunde konflikter for os. Nemlig noget, hvor vi tør italesætte, hvad vi synes, hvad især. Diskutere konfliktløsningsmodeller. Der findes jo også et hav af modeller der, man kan benytte sig af. Men vælg en og få snakket med medarbejderne om det. Nu vil jeg ikke give nogen præferencer her, men det kan I altid række ud og så få lidt gode idéer til det. Men diskutere det med medarbejderne. Arbejd med dem og give dem forståelse af håndtering af forskellige konfliktstile. Fordi der er nogle af os, vi er bare lidt mere konfliktsky. Vi går lidt omkring den varme grød, hvis det er, at vi har et eller andet, som ja, det kan da godt være, det vil forstyrre en kollega, eller jeg tør måske ikke gå til min leder med det, så man går hellere en kæmpe omvej, i stedet for at få det italesat. Og få det italesat, det er mange gange mest effektivt, men det er også det der med, at vi forstår hinanden bedre, hvis vi tør bringe alle vores forskellige perspektiver til bords. Så kan vi begynde at diskutere dem. Og igen, hvis man så er enige om at diskutere dem ordentligt, jamen så tænker jeg, så bidrager det til, at vi samlet set får flere løsningsmuligheder på bordet, inden at vi træffer en beslutning om, hvad er det for en vej, vi så skal gå. Og så fokus på win-win løsninger. Det jeg ser derude alt for ofte, det er, at man egentlig er rigtig gode til at finde kompromiser. Det jeg ser, det er, at det tit og ofte er dårlige kompromiser, hvor hvis det er 2 parter i en konflikt, så taber begge parter en lille smule, i stedet for at de faktisk vinder mere, end hvad de egentlig havde turde håbe på. Så det er sådan lidt forhandlingsteknik i det også, men virkelig gå efter, at vi skal altså vinde alle sammen. Og det gør man altså med et aktivt valg her om, at vi skal altså have en forståelse for hinanden. Vi skal skabe en win-win situation. Så, når vi nu har været igennem de her 7 actionområder, så tilbage til dig. Hvis du godt vil undgå alle de her negative konsekvenser, som jeg indledte med, hvis du vil undgå nogle af alle de der negative konsekvenser i dine forandringsprojekter, så vær proaktiv og klæd dine medarbejdere på til forandring. Nu skal jeg ikke lige gennemgå den her, men hør nu her. Tiden den bliver aldrig bedre, end den er lige nu. Så igen, hvis du vil være handlingsorienteret, så hvad er det, du kan gøre? Altså igen, det handler om dig. Det er dig, der skal gøre noget. Lad være med at vente på, at du bliver spurgt, eller du bliver inviteret ind. Nej, du kan rent faktisk gøre noget proaktivt allerede i morgen. Og alle de der 7 ting, jeg nu var igennem, de kan altså godt omsættes til praksis relativt let og elegant. Det er ikke noget, der behøves at betyde, at så nu skal du på et kursus, eller nu skal der læses en bog, eller et eller andet. Nej, det kan faktisk gøres relativt enkelt. Og det tænker jeg, det er sådan noget, vi kan snakke om til en til en også. Så det næste skridt, jeg i hvert fald vil foreslå, at du kan tage herfra, det er at booke dit en-til-en møde nu med mig. Det er gratis, som jeg har været inde på, og som jeg har skrevet også. Vær hurtig, der er begrænsede pladser. Jeg har ikke kapacitet til mange. Jeg har selvfølgelig også mine arbejdsopgaver, men jeg har reserveret min kalender, så vær hurtig. Book dit en-til-en-møde. Her, der kan vi så afdække dine specifikke spørgsmål, du har til det her. Hey Gert, du var lidt hurtig omkring det her. Hvad betyder det? Eller at du har en bestemt situation. Hvad tænker du, Gert, om det? Så tager vi en snak om det, og så kan vi også snakke om, hvilke muligheder der er for dig
om at få løst nogle af de udfordringer, du sidder med. Jeg tænker, det er bedre, end at vi lige sidder i plenum her alle sammen og diskuterer, hvilke spørgsmål I måtte have. Der kan vi være meget mere direkte og, konkrete i forhold til din situation. Så ræk ud, book dit en-til-en-møde nu, og lige her efter det her webinar, så vil du modtage en mail med et link til bookning af dit en-til-en-møde, en optagelse af webinaret, så du kan gense nogle af tingene, hvis du synes, det er værd at gøre. Et link til download af præsentationen, jeg lige har vist dig, så kan du stille og roligt lige gå igennem det hele. Og der er også et link til den e-bog eller e-guide, som jeg har lavet, som lige går et spadestik dybere. Jeg ved godt, jeg går ikke 10 spadestik ned. Det er noget af det, vi kan snakke om, hvis du skal have hjælp til det. Men som udgangspunkt, så kan du faktisk komme rigtig langt med de ting. Og i hvert fald, hvis du booker den en-til-en samtale med mig. Det er en mulighed, du har. Så jeg tænker, der er ikke andet for mig lige nu at sige tak for i dag. Og husk nu at booke det der en-til-en-møde. Det er altså en unik opportunity. Altså normalt så tager jeg jo penge for det. Men altså her, der får du det kvit og frit. Det er gratis for dig. Så why not? Det tænker jeg, at det kunne godt være sådan en no-brainer. Så book det en-til-en-møde. Hvis du er klar allerede nu, så ræk ud til mig, ring til mig, skriv til mig, hvis det er, at du gerne vil arbejde med mig, eller hvis det er, at du tænker, at du har nogle spørgsmål allerede nu. Ellers så vil jeg opfordre dig til, at vi tager det på dit en-til-en-møde. Det var egentlig det, jeg havde at dele med dig for nu. Så jeg glæder mig til at se dig til et en-til-en-møde. Og jeg håber også, at du har fået lidt ud af det her webinar. Der har været nogle tekniske vanskeligheder undervejs, det beklager jeg, men vi skal alle sammen blive bedre, vi skal lære os vores fejl, vi skal også ture gøre nogle ting, og det er lige præcis det her webinar, det egentlig har handlet om. Så rigtig god arbejdslyst derude, og jeg glæder mig til at se dig til en-til-en-mødet. Så tak for nu, og tak for i dag.